Så er det kampdag. Hvordan er stængerne? Hvordan er humøret? Det er rigtig godt. Jeg glæder mig helt vildt til kampen. Jeg glæder mig til at komme ud og spille, og super vejr. Forhåbentlig kommer der mange tilskuere, så jeg håber, det bliver en god kamp. Ja, vi har jo vundet over dem 2x2-0 tidligere på sæsonen. Giver det en god ballast? Ja, det gør det altid, når man vinder. Men vi ved jo godt, det er en ny kamp, og vi skal ud og revanchere lidt fra sidste gang. Præstationen skal være meget bedre, og ja, det er det, vi skal have fokus på til dagens kamp. Du skal ind på den centrale midtbane og ligge og kæmpe der, som du plejer. Hvad er det, du fokuserer på i din forberedelse til kampen? Jamen, jeg fokuserer på, at jeg skal være med til at sætte spillet op. Samtidig skal jeg være med til at holde den defensive organisation. Sørge for, at der ikke kommer kontra imod. Det er jo en rimelig central rolle, så der er en del aspekter i det. Sidste gang var der næsten 4500 mennesker her mod Hobro. Hvad betyder det for jeres spillere at få den opbakning, I fik sidst? Jamen sidste gang var jo exceptionelt godt. Altså det kunne vi selvfølgelig også mærke inde på banen, at der var rigtig god tænding på lægterne, og det fik vi selvfølgelig også at mærke. Og kampen i sig selv var jo både godt spillet og for begge hold og hårdt spillet, så jeg synes det er med til lige at give lidt ekstra, når der er mange på lægterne. Og håber du på noget lignende, altså en elektrisk afslutning ligesom sidst? Det er jo fedt den måde, vi vandt på, men man skal huske på, at det vigtigste var, vi fik de 3 point, og det er det også i dag. Og jeg er sådan set ligeglad med, hvordan vi vinder, bare vi får de 3 point. Tak for det, Daniel. Ja.